Hvad så der, folkens? Nu er det lige en opdatering på, hvad hedder det, No Guns Rap Contest, YouTube Rap Contest. Og jeg har simpelthen vundet konkurrencen, og han har sendt mig en gevinst for præmien, eller gevinst for præmien. Han har sendt mig præmien i hvert fald, så den tænker jeg bare, at vi skal prøve at åbne. Så er der sgu No Guns Merch. Og det er faktisk en fed forskrift, det der. Så kan vi se den. Det er sgu da dope nok. Skal lige prøve at tage den på. No Guns. Det er sgu da fint. Awesomeness. Hvis der er nogen af jer, der sådan har fulgt med på min Instagram, så har I nok set, at jeg har haft Brian ved Danish Room Base med hjemme hos mig. Men det skal I nok få se, hvad det bliver til. Han kommer i hvert fald på besøg hernede igen på et tidspunkt. Og så kommer der i hvert fald noget videoprojekt ud. Jeg ved ikke, om han fik filmet, om det kommer ud før eller efter, hvis vi har lavet noget færdigt. I don't know. I hvert fald, så kan I bare få prøve at subscribe til Brian. Der er linket ned i beskrivelsen. Det var en pisse hyggelig weekend. Og ja, og så lover jeg, at der snart kommer noget mere video ud fra mig. I hvert fald, jeg er i gang med at lave en. Så det her, det bliver bare sådan en kort hyggelig video. Så tak fordi I så med. Mine.